når jeg tænkte, når jeg tog ud på den her tur, så vil jeg simpelthen have det sådan, så når jeg kommer derud, der skal ikke være noget, der går i stykker, der skal ikke være noget, jeg har glemt, der skal ikke være noget, som ødelægger turen for mig. Så jeg gik simpelthen i gang fra en ende af og gik det hele igennem. Ringede til min gode ven Per, når der var et eller andet, det mindste med strøm og sådan noget, og så fortalte han mig en hel masse, så gjorde det modsatte. Og så kom det ikke til at virke, så brugte vi en masse tid på det. Det var smadret sjovt. Der var mange ting, der skulle ombord. Der var mange ting, der skulle til for at opfylde reglerne. Der var mange ting, vi skulle lave. Men det lykkedes. Jeg fik blandt andet lavet et godt tip. Har man en eller anden, har man en plotter for eksempel, der ikke er alt for gammel, det var noget af det, jeg gjorde. Så, jamen, der er ingen grund til at sejle med sådan en gammel en, tænkte jeg. Kan jeg vide, hvad jeg kan få for den anden? Så jeg solgte den, jeg havde, til en rimelig fornuftig pris. Og så købte jeg en ny og opdateret version, som bedre kunne de ting, jeg gerne ville, og som bedre var sammen med Navionics og så videre, så videre. Det er jeg sgu glad for. Det var et rigtig godt køb. Så I har sikkert været vagt nok til at se, at jeg har min maskine lige midt i billedet der. Det er der en grund til. En ældgammel Volvo Penta MD11C fra 1980, fra båden den blev bygget. Den kørte, og den kørte, og den kørte, og den kørte. Og den blev bare ved med at køre. Og hvis ikke man har en maskine, man kan stole på, og hvis ikke man har en maskine, der bare bliver ved med at køre, og man er stensikker på det, og man selv har haft fingrene nede i olien, og være sikker på, at man har fuldstændig styr på sin maskine, så skal man levere, synes jeg. Fordi man får godt nok lov til at køre meget på maskinen. Hvis man skal et sted hen til en eller anden tid, så er det jo det, man gør. Fordi ellers så kommer man ikke frem. Der er modstrøm, der er vindstille, der er kanaler, der er alt muligt. Jeg var meget, meget glad for min maskine, og det er jeg stadigvæk. Båden, som sagt, 36 fod, 5,8 ton. Det var uden grej i. Den har nok vejet en lille bit smule mindre mere, da jeg var færdig med at fylde i den. Men den er stærk som ind i helvede. Der er meget få ting, man kan forestille sig, der går i stykker på den. Så den var jeg rimelig tilfreds med at tage afsted i. Så skulle jeg jo have nogle besætningsmedlemmer med. Nogen ville gerne, nogen var nødvendige, nogen var og så videre. Så jeg tænkte, vi må sætte noget sammen. Først og fremmest, så var vi, Susanne og jeg, og vi har sejlet de fleste sømil sammen på turen her. Første del af turen havde vi Niels og hans kone Thailand med, hele vejen til Helsingør. Det var skide hyggeligt, og det var en god måde at starte det på. Stille og roligt med nogle venner sejle op til Helsingør, og så kom videre. Så havde jeg min ældste datters svigermor og min nieces mand med ned mod Kiel, ned til Kiel. Det var smadret hyggeligt. Da vi kom ned og skulle igennem Kielerkanalen og så videre, så kom Niels og var med og sejlede med til Borkum og Emden nede i Tyskland. Det var jeg rigtig glad for. Det var sådan der, hvor vi første gang skulle. Nu er der stort vand og store både og en masse strøm. Og hvad skal vi nu finde ud af? Susanne og jeg sejlede sammen igennem kanalerne. Da vi kom til England, ja, så kom min lille rodegast og hans mor og kom og var med derovre en uges tid. Det var ikke så meget, man får sejlet med sådan en lille gut, men det var smadret hyggeligt. Vi flyttede en lille smule på os, og så kom vi videre. På et tidspunkt, da vi havde sejlet rigtig langt sammen, så stod Susanne af i Flisingen. Og så sejlede jeg videre op til Amsterdam, og så en kollega til mig steg på og var med resten af turen hjem til Danmark. De tre herrer her er nogle af jer, der kender, og de var selvfølgelig selvskrevet til at komme over og sejle kapsejlads over i Dartmouth. Vi har sejlet sammen i nogle ganske få år, 20, 30, 40, sådan noget lignende. Så vi kendte hinanden en lille smule på forhånd. Så igen, cirka 1900 sømil med besætning, cirka 500 sømil alene. De gule, det er der, hvor jeg har besætning med på vej ud. De hvide, det er der, hvor jeg sejler alene.
Den røde her, det er der, hvor vi sejler kapsejlads. Og de grønne på vejen hjem her, det er der, hvor jeg har besætning med på vejen hjem. Det giver sådan nogenlunde billede af, hvor man er henne, og hvor meget det er, at det dækker. Jeg var lidt forbavset over selv, at jeg alligevel fik sejlet så meget alene, fordi man tænker ikke over det, man sejler bare. Og så, ja. Jeg må indrømme hernede, der er noget herover. Der synes jeg, besætningen var ved at være en lille smule kedelig. der var jeg måske en lille smule træt af mig selv. Og være alene og alt det der. Men det var nu meget hyggeligt. Jeg har oplevet mange spændende ting undervejs. Nå, vi skal jo derud. Vi skal ud på vandet, vi skal ud og finde ud af, hvordan gør vi det her. Og som sagt, navigationen og så alt det her med tidevand. Jeg sejlede i 1982 sammen med en hel masse andre på en Contessa 43 og sejlede her hjemmefra og sejlede til til Lissabon, hvor jeg så skiftede til en anden båd og sejlede til Karibien. Så jeg har sejlet turen. Det var før elektronik, det var før vejrudsigterne var mere end 6 timer lange, det var før og så videre. Det fik vi også at føle. Men vi havde den samme bog med. Nemlig den her. Der ligger jo nogle. I må gerne sende dem opad og sådan noget. Jeg har taget alle de der bøger og så videre, publikationer med. Den her Reeds Almanac, den virkede også dengang, og dengang var det eneste, vi havde omkring tidevand og strøm, og hvor vi skulle sejle hen, og hvad der var af bøjer, og hvad der var af problemer de forskellige steder. Det var Reeds, man havde, det var Bibelen. Den er blevet lidt mindre Bibel siden, fordi dengang, der stod der faktisk heri, præcis hvordan man bragte et barn til verden. Det står der ikke mere. I dag står der ring efter en helikopter. Nej, og det er ikke engang løb. Det står i 25, som vi lige fik i går. Ja, men der står kun i indholdsfortegnelsen. Hvis du går ind og læser, så står der, at du skal hente hjælp. Nå, okay. Ja. Det gjorde der ikke dengang. Der stod der, hvordan man skulle. Det er heller ikke for mig, men jeg synes bare, det var en sjov ting, da jeg fik den. Fordi jeg slog op og tænkte, jeg ved, om det stadigvæk står der. Det gjorde det så ikke. Nå. Som I kan se, 2417 sømil. Jeg sejlede i 260,5 timer for maskinen. Normalt sejler jeg inklusiv sommertur og så videre omkring, og det er gerne til Sverige eller til Norge eller til et eller andet. Der sejler jeg eller rundt i Danmark, og der sejler jeg normalt 60 timer for maskinen. Så det her, det bliver til noget. Det bliver til rigtig meget. Max hastighed på turen, det var 13,7 knop. Desværre ikke igennem vandet, fordi det kan den der gamle kasse ikke. Men over grunden, det skyldes selvfølgelig, at vi havde temmelig meget strøm med os. Så vidt jeg husker, så er det noget med 8,7 knop, vi havde i røven. Det kommer vi lige tilbage til. Hvad hedder det? I kan se, jeg har sat nogle billeder ind her. Noget med et kortbord og nogle bøger og nogle blogge, noget med en bog her, som jeg er i gang med, noget en pamflet her, som også er, den ligger her. Det er Bibelen om om Kielerkanalen. Der står alt, hvad man skal vide, og når man læser i den, så er man ekstra forvirret, inden man er færdig. Fordi de der signaler kunne jeg ikke helt få til at passe, og så skulle man kalde op på en eller anden kanal. Det prøvede jeg flere gange. Der skete ingenting. Så tænker jeg, det er min VHF, der er galt med. Det var det ikke. Så, måske mange de har fået den opdateret, jeg ved det ikke. Man betaler, når man sejler ind i Kielerkanalen, som så mange andre steder, men det er stadigvæk relativt billigt at sejle derned igennem. Jeg tror, vi betalte 10 euro eller sådan noget. Ja. Et eller andet den stil. Det var ikke voldsomt mange penge for at sejle igennem. Som I kan se, den er her. Man skal selv ind og betale, man skal selv hen og hive billetten og sådan noget. Så det er fair nok. Vi sejler igennem Kielerkanalen. Jeg vil lige sige, inden jeg kom dertil, så synes jeg, det var helt fantastisk, at distancetælleren stod på 100 sømil. Det holdt jeg op med at kigge efter senere. Men jeg synes, det var fantastisk. Vi skal igennem Kielerkanalen meget tidligt om morgenen. Fik jeg Niels op, og han sagde ikke så meget, før han fik kaffe, men fik Niels op, fordi vi skulle ud og have det til at passe med strømmen, sådan så vi kunne blive spulet ud af Elben, ud i Nordsøen, som vi kunne sejle så lang tid som muligt, uden at have modstrøm. Og det gik fint. Vi kom ud der tidligere om morgenen og får et fantastisk fur derudad.
De to billeder der er taget her af de der Evergreen-både, eller skibe. Det er blandt de største containerskib i verden. Det er sådan nogle 20.000 tøv, altså 20.000 20-fods container, de kan tage ad gangen. Der er forfærdeligt mange af den slags skibe. De kommer rigtig hurtigt. Der er 12 minutter mellem de to billeder. Man skal holde øje, når man sejler i de der vandveje, hvor de også bevæger sig. Eller man skal flytte sig ind til siden, så man er sikker på, at de ikke kan være der. I øvrigt det bedste råd omkring de der store skibe, det er at sejle ind, hvor der er for lavt til, de kan sejle. Ja, så kommer de ikke i hovedet på dig. De fleste af os kan sagtens sejle der, hvor de ikke kan sejle. Så hvis man sejler ind der, og hvis man endelig skal, så skal man altså huske, at de sejler væsentligt stærkere, end man tror. De er store, de er hurtige, og de flytter sig ikke. Det er fair nok. Nå, hvad er det så for noget, man skal ud i det der, når nu man skal ud og sejle her? Der er jo sådan nogle forskellige ting. Det har jeg først fået på vej, eller efter jeg kom hjem. Men det er sådan cirka, sådan jeg ser det. Når man starter oppe i Danmark og i danske farvand, så er der jo ingen strøm, eller det er i hvert fald relativt lokalt med den strøm, der er. Det er ikke voldsomt meget, og det er heller ikke voldsomt mange steder. Der kan selvfølgelig stå en hel masse i Lillebælt, og der kan også stå nede i Storebælt. Men det er ikke sådan noget, man rigtig... det er i hvert fald ikke noget, jeg tænker en hel masse over. Og så kommer vi ud på den anden side af Elben og Hamburg og sådan noget. Så er der nogen strøm, og der er lavt vand. Hele det stykke her, det kan I også se herovre. Hvad hedder det? Som jeg har sat det op her. Vi har Elben her, vi har Brunsbüttel her, Kielerkanalen, Brunsbüttel. Hele det stykke her, og hele vejen rundt herom til, er utrolig lavvandet. En af grundene til, at jeg helst ikke vil ligge der, når vinden den står heroppe, det er simpelthen fordi, det er så lavvandet. Du skal enormt langt ud, og herude, der ligger, I kan se de her ruter, der ligger skibene, plus en helvedes masse vindmøller, plus alt muligt andet snask. Altså, der er så meget aktivitet i den her del af Nordsøen, så man skal bare holde sig herinde. Det er også den rute, der bliver foreskrevet. Men hvis vinden står herude, og man ikke er helt sikker på sin vejrudsigt, at den ikke bliver, altså at der ikke begynder at blive rigtig meget vind, så er det her altså et skidt sted at være. Søerne bygger op, det hele bygger op. Når det så er sagt, så er der jo ikke specielt dybt her. Altså herude på det hvide, der er 34 og 40 meter. Det er sådan nogenlunde, det er de der dybder, vi har. Det giver sig i øvrigt, eller sådan er det i øvrigt på det meste af den tur, vi har sejlet. Der er ikke ret mange steder, hvor der er rigtig, rigtig dybt. Det kommer først meget længere ude, eller meget længere oppe. Eller hjemme i Danmark. Der er faktisk flere steder, hvor vi kom hjem til, hvor jeg tænkte, hold da op, der er dybt her. Er det ikke farligt? I forhold til det, vi havde sejlet. Nå, vi skal igennem Holland. Der er vanvittigt mange broer. Man skal simpelthen finde sit indre sind, når man skal ned igennem Holland. Fordi det tager bare den tid, det tager. Og de lukker broerne op, og nogle gange, så lukker de ikke lige broerne op lige med det samme. Og nogle gange kan man få fat i dem, og nogle gange kan man ikke. Som regel virker det. Det er ikke altid, de lige er oppe på dupperne. De fleste af broerne er blevet centraliseret, så en eller anden gruppe af broer bliver opereret et sted fra. Det vil sige, at de er ikke engang på broen. De har et eller andet kamera, som de kigger på. Men de bliver ikke særlig sure, når jeg brokkede mig et par gange over, at de ikke svarede, men så kom de. Ja. Så, nå. Vi kom herud, der var mere strøm, og der var lavere vand heroppe ved Belgiens kyst og langs med Frankrig. Der er faktisk nogle steder, hvor man skal helt ind, for der er så en rende der. Det virker lidt ligesom, når man er ude at fiske, der er et badekar, og så kommer der en revle. Sådan virker det også deroppe. Der er mange steder her, man ikke kan sejle, medmindre man sejler helt ud her, og der er mange skibe. Så sejler vi over mod England, og der sker jo det vidunderligt, fordi der er strømmen imod. Og
Der er strømmen med, selvfølgelig, når man sejler, vil man helst, men så er bølgerne jo imod, og så er vinden imod. Det er ikke altid lige sjovt. Man skal i hvert fald vælge, hvad for et niveau man vil nå op på, fordi når vi har, bølger og strøm imod hinanden, så bliver de ret stejle, de der søer. Det skal man lige vælge at se på. Så kommer vi over på den anden side af Solent, og der sker nogle sjove ting herover på det her stykke. Der er også en hel del strøm. Og så sker der noget sjovt inden rundt om de næste, de har derovre. Der bliver sådan nogle strømbobler. Jeg oplevede på et tidspunkt, nu ser om jeg kommer tilbage til historien, men jeg oplevede på et tidspunkt, at jeg var kommet forbi Portland Bills, som I kommer til at se senere, og sejlede. Alt er gået godt. Der er fuldstændig stille vejr. Jeg sejler for motor. Jeg har sejlet lige der, hvor man skal. Jeg har kigget i pilotbogen og set, det her, jeg skal være, og alt det der sejler videre. Pludselig, så kan jeg sådan mærke sådan en elevatorfornemmelse i benene. Hvad skete der der? Så viser det sig, at der står en understrøm op på et eller andet skær, cirka en mil fra Portland Bill, som gør, at vandet det simpelthen kommer op under mig. Når kigger man ud, så ligner det sådan, ligesom hvis man holder en vandslange nede under vandspejlet i en spand vand, ikke? Så bobler det op sådan. Wow. Det var lidt sjovt. Nå. Hernede, hvor vi sejler en kapsejlads, der er bare meget strøm. Og nogle gange, når man skal bruge det, så er vandet væk. Og så er der bare ikke noget vand. Der er bare enormt meget tidevand. Enormt højt. Det højeste tidevand, vi var ude for, det var 10,67 meter forskel. Og så er der altså ikke noget vand tilbage, der hvor man gerne vil være. Heldigvis har de lavet nogle små badekar rundt omkring til os. Nå. Udgangspunktet for at begynde at kigge på alt det her med strømmen, eller med tidevand og sådan noget, det var, at vi var på en efterårstur, Susanne og jeg var nede i Vadehavscentret. Og tilfældigvis, der havde jeg jo besluttet mig for, at jeg ville afsted. Jeg havde ikke rigtig givet mig i kast med at se på, hvad det var, jeg skulle gøre. Så finder jeg den her udstillet nede i den tidevandskurve fra St. Malo. Det var jo mærkeligt på et tidevandscenter over i Vadehavet. Det var selvfølgelig for at vise, at man også i gamle dage godt vidste, at der var store forskelle på tidevandet i henholdsvis i Vadehavet og længere nede. Ikke? Så det var sådan lidt en udstilling om tidevand, og den tog jeg med, og så tænkte jeg må hellere gøre et eller andet. Jeg må hellere sætte mig ind i det. Som sagt, jeg fik anskaffet mig noget elektronik. En af de ting, jeg fik anskaffet mig, jeg tror faktisk lidt, det var et krav fra Per, som allerede på det tidspunkt var ved at sætte sig i stilling til at blive navigatør på vores kapsejlads, at jeg skulle have et elektronisk kompas, så jeg både kunne se, hvor båden pegede hen og hvor vi sejlede hen på plotteren. Det er jeg glad for i dag. Det gjorde, at man pludselig havde en helt anden måde at se vinklerne på. Ikke? Og så kommer der jo så på plotteren 2 streger, man kan styre efter. Det gør altså verden meget, meget nemmere i dag. Fordi så kan du se, hvis den blå streg, den rammer der, hvor du gerne vil hen, så er det ligegyldigt, hvor du peger skivet hen, så kommer du derhen. Det gør alting meget nemmere. Bøgerne her har I liggende rundt omkring. I må endelig tage dem og bladre i dem. Den ene er også en ikonisk gammel bog. Tom Conliffe, han har redigeret den i mange, mange år, og har mange, mange gode input på den, eller i den, om de forskellige steder, man kommer hen, og hvordan man kommer derhen. Så har vi, så havde jeg købt nogle logbøger. Jeg tror ikke, jeg køber dem her igen. Der er for mange, skemaer, og det skal holdes indenfor, og så videre. Du skal have hele menuen, skal du huske. Ja, men lige præcis. Jeg køber mig nok nogle linjerede blokke fremover. Det var sgu for kompliceret. Så, men jeg havde med og fulgte dem ud hver dag, og det var super hyggeligt, som I kan se, fordi whatever den lokale pilsner nu var, røg sørme ned samtidig med, at jeg skrev min logbog. Det var hyggeligt. En anden af dem, I har liggende her, det er den her. Vi skulle jo igennem sluserne. Og der er den her bog et krav at have ombord fra myndighederne. Der var ikke nogen, der tjekkede os, der var ikke nogen, der så det, men det er simpelthen en krav, man har den ombord. Det sjove ved den her, det er, at den findes kun på hollandsk.
Google Oversæt var en rigtig, rigtig god ting. Tag et billede, se hvad pokker det var, der stod. Det var en af tingene. Derudover så er alle broer, alle veje, hele stien dernede af, hvad for nogle havne der er, hvad for noget strøm, hvornår broerne åbner osv. Det står her i. Jeg er glad for, at jeg synes, jeg skulle overholde loven og tage den her med, uanset om vi bliver tjekket eller ej. En anden ting ved ikke at have den med, det er, at det kan godt være, at man ikke tager den med, fordi det bliver aldrig tjekket alligevel og så videre. Men den dag, man er bottet op i en bro, eller en eller anden har sejlet ind i en, og de så kommer og begynder at snage i tingene, så kan det godt være, at forsikringen siger, at du havde jo ikke. Den anden ting, man skal have, og som er et krav, det er SEVNI-beviset, eller det, som herhjemme kaldes kanalkurset. Man skal simpelthen tage sig et kursus, eller et VHF-bevis, det er lidt mindre end dulighedsbevis, på grund af alle de specielle skilte og sømærker og så videre, der er på turen i kanalerne. De har nogle andre signaler, nogle andre måder. Og når man kommer fra den verden, vi kommer fra, hvor vi sejler herude og sejler efter de internationale søvejsregler, så er det jo, så tænker man, den logik kender jeg, det er jo meget nemt. Problemet er, at pludselig så skifter logikken. Det kan godt være, at de følger den meget langt. Det kan godt være, at man til de fleste af tingene godt kan. Og lige pludselig så skifter logikken helt om, og så tænker man, hvor kom det? Nu kan jeg pludselig ikke finde ud af det. Der var et par gange, hvor jeg lige måtte hen og kigge, det må jeg nok. Fordi det var ikke bare lige. Nå. Der er en masse apps, man kan få. Per havde en super god, apps til strøm, som jeg aldrig fandt i øvrigt. Det er sikkert noget Apple noget, men jeg fandt den aldrig. Men Per havde den og kunne bruge den, når vi navigerede ud over det store vand. Jeg havde en omkring tidevand, som var mægtig, mægtig god lige at have, når man skulle tjekke. Når nu man er på sådan en tur, når jeg var på sådan en tur her i hvert fald, jeg har konstant planlægningen af, hvor skal vi hen næste gang, hvordan er strømmen, hvornår er tidevandet, det hele det kører hele tiden. Jeg har hele tiden en plan i hovedet for at komme videre. Kan jeg komme videre, hvordan er vejrudsigten? Alle de der ting har jeg hele tiden oven i hovedet på hele turen. Det var en af de ting, jeg var glad for, da vi kom igennem Kielerkanalen, og den sidste sluse, den lukkede sig bag os, og der ikke var mere tidevand. Men jeg har det hele tiden, og der er det meget rart at have de der forskellige hjælpemidler, blandt andet den der tidevandsapp. Så er der den der Vessel Finder. Vi skulle jo have AIS på, så sådan en har jeg også investeret i. Og det var sådan set meget rart, fordi så kunne jeg jo sige til min svigermor og til alle de andre, der gad at følge med herhjemme, I kan bare gå derind og søge på Marie Maj. Så finder jeg ud af, hvor vi er, hvor vi har sejlet og sådan noget. Men husk nu, at hvis I ikke kan finde mig, så er det ikke fordi, jeg er gået ned. Det er ret væsentligt at få sagt, ikke? Nå. Nogle gange så forsvinder vandet. Det var det, jeg snakkede om. Det her, det er Bologna. Der er altså, da vi kom ind, der var der vand heroppe. Og nu er det pludselig væk. Her er det oppe ved Norderne, som vi fik planlagt så skide godt, så vi kom til at ligge i modstrøm, da vi skulle ind i havnen. De der 1,5 sømil, de tog nogle timer. Og den ville bare ikke. Altså, der er bare ikke noget at gøre. Der er bare strøm over det hele, fordi hele vandspejlet flytter sig ud af området der, og så kan du gøre, hvad du vil. Det her, det er over i Solent. Jeg tror, jeg sendte den hjem til sejlerskolen. Du skal imellem den grønne og den røde bøje. Hvis du skal ind og rende der. Du skal nok vente et par timer. Så er der den her, det var den første medstrøm, da Niels og jeg vi sejlede ud igennem Elben. Der lukker vi Elbeknop. Så der havde vi også lidt strøm med. Vi havde ikke så meget vind, vi sejlede ikke på så meget derudaf, men det hjælper lidt, når man har de der mange knops strøm med sig, så kommer man et stykke. Så. Og så sagde jeg, at jeg ikke kiggede på distancetælleren mere, men det gjorde jeg jo så, da det blev til 1000 sømil. Og der satte jeg jo så gang i at skulle kigge der og sådan noget, så skulle jeg jo så skrive ned i logbogen, hvor var jeg henne? Og så står der fandme, jeg er i Ringsted. Og så er det hele jo lige meget. Så kan jeg jo ikke finde ud af at navigere alligevel. Nå,
Men det var nu ikke i Ringsted, det er ude for noget, der hedder Kings Rock. Der ligger faktisk en by, der hedder Ringsted. Det synes jeg var lidt interessant. Nå, hver dag, det her med at have det i hovedet, kan man ikke med det hele. Hver dag, eller stort set hver dag, hver gang vi skulle sejle i hvert fald, der fik jeg lavet sådan en her. Sidder simpelthen og laver beregninger, og hvor skal vi hen, hvornår, og hvor mange timer tager det, og hvor lang tid har du medstrøm, og får du noget modstrøm på et tidspunkt, og alt det der, ikke? Hvordan skal du få det til at passe? Så hver eneste gang, vi skulle sejle nogle steder, så satte jeg mig ned, lavede en plan, og gjorde, hvad jeg kunne for at få det på plads. Hvor ofte var I i havn? Vi var typisk i havn hver eneste aften. Okay. Altså, det var fuldstændig ligesom at sejle sommertur herhjemme. Det var godt, du siger det, fordi det var fuldstændig som at sejle sommertur herhjemme. Og det kan man faktisk gøre, har jeg fundet ud af. Det kunne man ikke dengang, jeg var afsted i 82, men det kan man i dag, for der er så mange mariner, så mange steder, man kan sejle ind. Så i dag kan man faktisk sejle herfra hele vejen til Middelhavet. Jeg tror, der er et sted, hvor man er nødt til at sejle om natten, men det er vist kun det ene sted. Ellers så kan du sejle hele vejen til Middelhavet på dagtur, fuldstændig som når du sejler sommertur herhjemme. Det er lidt sjovt. Det gjorde vi så også her. Vi var i havn hele tiden. Det er ikke svært nede i Holland, fordi der skal man sejle en halv dag for at komme ind i havnen, og en halv dag for at komme ud. Nej. Mange gange. Nå, jo, men det var kun når det var kun på vejen hjem. Ellers sejlede vi jo igennem Holland, igennem kanalerne. Og der er det bare at lægge ind til siden de fleste steder. Så, foran Bill, som jeg fortalte jer om. Hvis man holder spidsen af den der Obelix inden for det røde område der, så kommer man igennem. Hvis man kommer udenfor, så er det noget rigtig lort. Altså, hvis man kommer mere end de der knap en halv sømil ud fra pynten, så bliver det rigtig, rigtig slemt. For der står strømmen, og der er en kæmpe stor stenbanke derude, og der ligger en hel masse vrag. Og den strækker sig så 5 sømil ud. Så hvis man skal udenom, så skal man minimum 5 sømil udenom, for at komme uden om port, i modstrøm, for at komme uden om Portland. Så jeg sejlede igennem der, og jeg fik det jo til at passe fint, kunne jeg se på et billede senere hen. Tidvandet, det her er St. Malo. Heroppe, I kan ikke se det, men heroppe står der en tavle, det gjorde det de fleste steder, hvor der var sådan noget. Heroppe står der en tavle, der siger, den mur, vi har bygget for at lave et kar inde i havnen, der er nu så og så meget vand over eller under den. Så det er meget rart at kunne se sådan en og sige, jamen her, nu er der 2 meter hen over muren, så nu kan jeg godt sejle ind. Jeg stikker 1,80 meter. Og så, når vandet så er væk, så det går ikke helt væk der, men det gør det her. Det her er en lille by, der hedder Davet, ligger nede i St. Malo-bugten. Og jamen, når vandet det går ud, så er det væk. Så er der ikke noget, så er der ikke mere tilbage. Heldigvis så er der et badekar herinde bagved, som vi ligger i, sammen med alle de andre både. Så alle havnene dernede, alle stederne, har en eller anden form for beskrivelse af deres tidevand. En eller anden beskrivelse af, hvornår er deres sluser åbne og lukket. Hvornår kan du frit sejle ind. De har gerne nogle timer midt i intervallet, der hvor der er mest højvand. Hvor du frit kan sejle ind og ud af havnen, og så lukker de den. Så kan du ikke komme ind før næste højvand. De fleste steder har man så et sted, hvor man lige kan lægge sig imens. Det havde de ikke der. Jeg kommer tilbage til David på et tidspunkt. Ja, så skal jeg lige se her. Fordi så kan I også høre maskinen. Prøv at lægge mærke til vandet derude. Det er lidt svært at se, som det altid er, når man fotograferer. Lige her, der sejler vi de der 13,7 knop over grunden. Så det der, det er ikke modstrøm. Det er medstrøm. Og selvom det er medstrøm, og selvom vi har medvind, og så videre, så står vandet bare op. Så der kan komme 2 toppe op på 1 meters højde med det her mellemrum. Pludselig. Så når man har været igennem turen derop, så har man sådan lidt idé om, hvordan en sok har det inde i vaskemaskinen. Altså fordi det kører bare op og ned, og I kan sikkert også se, at jeg så en lille smule koncentreret ud. Man har ikke for meget overskud, fordi vi sejlede med maskinen de der 5, måske 5,5 knop, ikke? Men vandet, det pisker der bare afsted.
Vi var taget afsted en god dag, og det var egentlig okay vejr. Vi havde medvind og så videre, så alt var godt, og strømmen kom til at passe. Jeg havde regnet det ud, og der er cirka 2-3 mil imellem Cap Diac og Alderney, og der skal man så igennem. Og da vi kommer derop af, og vi kan se den der store knold inde til styrbord, det her store forbjerg, så begynder det selvfølgelig at regne. Og så bliver sigten som cirka ind til surferne. Og så var det ligesom lige meget. Så vi kunne ikke se en skid om alt det der meget, meget flotte, som vi skulle rundt om. Og vi bare spulede derudad, og heldigvis havde vi AIS, som viste mig et fiskeskib, der kom. Men ellers anede jeg simpelthen ikke, hvad der var derude. Og jeg vidste jo godt, at vi blev spulet igennem med den fart der, så synes man måske, jeg vil godt kunne se noget, jeg vil godt vide, hvad der var derude. Det kunne vi ikke. Så jeg satte en delfin ind, det er fordi, vi har haft lidt problemer med at afspille videoer og sådan noget her, og jeg har flere videoer med delfiner, men jeg vil ikke sætte flere videoer på, men det er delfinen. Det er sådan en, skal der være i sin foredrag her, det er den. Det er den. Vi så mange flere af dem. Der. Godt. Igen, navigation tilbage til Vadehavet. Vadehavet er sådan en sjov ting, som ligger herovre. Alt det her inde bagved, det er sand og mudder og så videre. Det er relativt, hårdt i øvrigt at gå på og så videre. Så herinde bagved, vi kom den vej hjem, men herinde bagved, der flytter alting sig. Nogle render bliver holdt åbne, andre render er noget, man har en historisk viden om, og I skal se senere nogle koste, jeg tror, jeg har dem med, som er ret sjove. Man skal godt nok være lokalkendt for at sejle hernede. Nogle steder har de prøvet at stoppe flugten af sandet ved at bygge nogle mure nede under vandet, som går 3, 4, 5 sømil afsted derudad. Den skal man ligesom ikke sejle ind i. Så det der med at sejle rundt i Vadehavet og lige tage bestik af, og det er det her viser, tage bestik af, hvordan møder vores Nordsøen, hvordan møder det strømmen og vandet, der kommer inden fra Vadehavet. Det har jeg en skrækkelig historie om lidt. Hele vejen op og ned af Holland, der har de her store stormdiger. Det her det er simpelthen et stormdige, hvor man skal ind igennem for at komme ind på den anden side. Inde på den anden side er der rimelig fredeligt. Det var der også der den dag. Jeg kan godt forestille mig, hvis først at Nordsøen den viser tænder, sådan en nordvesten hyler, der kommer ind i hjørnet der. Hernede. Og virkelig får knald på dernede igennem heroppe fra. Ikke? Jeg kan godt forestille mig, hvordan det her er. Så her, op og ned her, der er simpelthen stormdiger for at lukke den her del af Holland af for oversvømmelser. De der stormdiger, dem kan man komme ind igennem, sejle lidt igennem. Det gjorde jeg et par gange, det var meget sjovt. Billedet her er, det er lidt ærgerligt, når det bliver så forstørret, så er det lidt svært. Her ligger Europort. Det er havnen, den kæmpe store industrihavn i Rotterdam. Det er der, hvor de allerstørste skibe kommer ind. Der, hvor de kæmpe store containerterminaler er og sådan noget. Og ellers så fortsætter det bare herind. Altså, jeg er virkelig overrasket over, hvor stor Rotterdam er, og hvor stor Rotterdam havn er, og industriområderne omkring. Det er virkelig vildt. Det kommer vi også lige om lidt. Men I kan se her, alle dem her, det er skibe, der enten er på vej, eller ligger og venter, eller et eller andet. Når man kommer herop og skal forbi, så kommer der strøm herindefra, inden for Marsfloden, som piskede den vej, da jeg var der, med 2,5 knop. Og samtidig kom jeg sejlende op her med 3,5 knop i røven, da jeg lå deroppe. Samtidig skal man holde øje med alle skibene, der ligger derude, plus lodsbåden. Lodsbåden, de er ligeglade. Den får bare fuld power ud og ind, og de kører hele tiden frem og tilbage. Der er også helikopter. De sender også helikopter ud med lodser deroppe. Der er sindssygt meget gang i den der omkring. Og så skal man kalde ind og have tilladelse til at sejle forbi. Det giver de som regel, men hvis der er et eller andet, der er i vejen eller et eller andet,
jamen så får du at vide, at du skal vige eller vende om, eller et eller andet, og jeg tænkte bare, at jeg ikke skal, fordi det kan jeg ikke. Jeg kommer ikke til at sejle op imod den strøm og den sø og alt det der alene. Jeg håber på det bedste. Det gik heldigvis godt. De sagde, bare kør, vi kan se dig på AIS'en. Bare kør med den fart der, så er du uden for fare, men du skal holde udkig. Så, men meget sjovt, fordi pludselig er man en del af det her kæmpe store apparat, som Rotterdam Havn er. Det er der, Rotterdam Havn. Det er der, vi får alle vores opvaskebørster fra. Det er der, vi får alle vores sneakers fra. Det er der, vi får alle vores cowboybukser fra. Det er der, alting kommer ind. Næsten alting. Til Europa. Nå. Oppe i Tyskebugten, da vi var på vej tilbage. Jeg ved ikke, hvor godt man kan se det. Det er lidt svært at se. Men det er det bedste. Det er svært at tage billeder af det her. Ikke? Der ligger der et stort skib relativt tæt på. Og hele vejen herhen er der lys. Det er skibe alt sammen. Der ligger simpelthen heroppe en kæmpe motorvej på vej ind til Hamburg. Nogle af dem sejler til Bremen, det er ikke så mange derinde, men de vælter simpelthen ind til Hamburg her. Og du kan simpelthen se den der stribe af lys derude, og se alle de, alle de fragtskibe, der kommer frem og tilbage. Det er mange. Jeg var lidt forbavset. Nå, på et tidspunkt kommer vi så heldigvis til den sidste sluse, og det er virkelig sådan en... Nu skal jeg ikke alt det der mere. Nu er der ikke, det kan godt være, at der er noget trafik i Kielerkanalen. På det tidspunkt der er det fuldstændig ligegyldigt. Da vi sejlede ned, synes vi, det var lidt spændende med skibene, der var tæt på. På vej hjem, det var lige meget. Og på et tidspunkt, så kommer vi jo også der meget sent om aftenen til den her position, som vores navigatør var kvik nok til at gennemskue, da jeg sendte den til dem, at nu er jeg hjemme i Danmark. Og nu er vi hjemme i dansk farvand på den position der. Så det her, det var navigationen omkring det her. Jeg vil lige sige det der med Kielerkanalen og den her lille pamflet, som de uddeler, det skulle gerne passe sammen med de forskellige signaler, de kan sætte der. Det gjorde det ikke. Så står man der, og så får man skæld ud. Men du skal sejle nu! Hvor skulle jeg vide det fra? For det passer. Nå. Faktisk så var det et af de få steder, hvor jeg fik skæld ud. Det var i Kielerkanalen. Så får man sådan en eller anden over VHF'en, ikke? Men du skal ikke have det der særlige certifikat for at sejle i Kielerkanalen? Ikke i Kielerkanalen? Nej, det skal du ikke. De antager, at det der det er sådan almindelig, almindelig sømandskab og de almindelige regler og sådan noget. Det er det vel et eller andet sted også, men de der regler er jo specielle. Så kan man jo altid læse dem der. Men, nå. Vi skal hedde igennem. Ja. De der GPS-position, du havde der, ikke? Ja. Jeg har været en tur igennem. Mm-hmm. Og der var jo kun 2, og det var hårdt, ikke? Ja. Men der hele tiden på kortet, altså papirkortet, ikke? Mm-hmm. Der plottede vi ind, hvor vi var, for at være helt sikker på, at man nu var det rigtige sted. Jeg plejer, når vi har de der lidt længere ture, som for eksempel, vi sejlede 96 sømil fra Brunsbøttel til Borkum, Niels og jeg. Og der havde jeg sådan en gang, cirka en gang i timen eller sådan noget, har jeg lige sat kryds i kortet, ikke? Mm. Så kan man altid komme tilbage dertil og sige, så ved jeg sådan nogenlunde. For en time siden var jeg der, og vi har sejlet cirka så hurtigt siden, så har man lidt bestik, ikke? Det gjorde vi flere steder. Men mest der, hvor vi sejlede langt. Det gjorde det også, når jeg sejlede alene. Fordi selvfølgelig skal man ikke stole 100% på elektronikken, selvom der har ikke været en eneste gang, hvor det ikke har virket. Altså, som overhovedet ikke. Og det er genialt at sejle i strøm med, det er genialt til tidevand og alt det der. De har virkelig lavet nogle gode systemer. Så, vi skal igennem Holland. Desværre var vi nødt til at lægge båden i Emden, fordi vi skulle hjem til min svigerfars begravelse. Så den lå der en uges tid, indtil at Susanne og jeg kom tilbage og hentede den. Og tog turen ind til Groningen og tilbage, og så ned igennem alle kanalerne og ned til Vlissingen hernede i syd, som er det sydligste punkt af Holland. Vi har simpelthen sejlet fra den ene ende af Holland til den anden. Emden ligger i Tyskland, cirka 6-7 sømil fra
fra Delfzijl, som ligger lige over på den anden side. Så det er simpelthen fra den ene ende af Holland til den anden, man sejlede der. Så har jeg sat nogle billeder på her. Det her, det er containerterminalen ude i Europort i Rotterdam. Alt hvad I kan se her, det er container. Det der ligger der, det er containerskibe med 20.000 containere på hver. Alt det der, det havner hjemme hos os, i vores skuffer, i vores og så videre. Det her, på vej ned igennem kanalerne, er vandingskanaler i Holland. Hele det område her, som er kæmpestort, har de simpelthen lavet vandingskanaler, fordi overalt her er der drivhuse. Så her laver de alle de grøntsager, som bliver eksporteret fra Holland, dem laver de her. Og det er stort, og der er mange. Og så pisker de det rundt alle mulige steder i verden. Det er jo ikke kun til hollænderne, det der. Holland er et land med en enorm effektivitet og nogle enorme både miljø og alt muligt andet problemer. Det er virkelig et land, der er ved at kigge på nu og se, hvordan skal vi gøre det her? Hvordan skal vi slippe afsted med det hele? Ikke? Nå. Vi tager videre. Marie Maj ligger her heldigvis i Emden, da vi kommer tilbage. Kommer ind i den første sluse. Det var jo virkelig frygtfremkaldende på alle måder at skulle ind den første sluse ind til kanalerne, og hvordan kan man nu finde ud af det, og hvordan skal vi nu gøre det? Og det var super nemt. De var meget flinke. Vi havde kigget i den her, den var slået op på bænken. Og så tænkte vi, nu bliver det simpelthen så fedt, nu skal vi ind og opleve alt det der fantastisk smukke. For det første så blæste, for det andet så var det pisse koldt. Vinden var lige mod. Og kanalen så sådan det var ikke super opløftende at komme ind til. Og det gjorde det så hele vejen ind til Groningen, som så til gengæld viser sig at være en fantastisk by, et fantastisk sted at komme med i øvrigt det her. Det her det er deres kulturhus. Et fantastisk sted, de har fået bygget op der med alle mulige ting. Man tænker, kunne man bare have et af sådan nogen i Danmark, så ville det være fantastisk. Men der er en baggrund for, at de har det. Det er olie. Hele området deroppe i den del omkring Groningen, hele området deroppe i Holland, har man trukket olie ud af undergrunden. Det får husene til at revne, det får marker til at gå ned og blive oversvømmet olie og blive ufrugtbare. Så de får en hel masse kompensation fra den hollandske regering deroppe i det område der. Fordi nu er det gået galt deroppe. Man har jo selvfølgelig mange år været imod det, men nu er det gået galt. Der er rigtig, rigtig mange problemer oppe i det område der. Men de er jo rige, de har masser af olie. Deres hus slår bare revner, og så videre, så videre. Ikke? Altså, spørgsmålet er, om det var så klogt. Nå, i kanalerne er der jo mange sjove oplevelser, selvom vejret er lidt halvkedeligt. Jeg vil lige sige, at dem der, de er sjove, de er over hele Vadehavet. De stikker ikke ret dybt, de sejler alle de steder, hvor vi andre aldrig ville sejle. Og de sejler stort set, har jeg indtryk af, med tidevandet. De sejler med tidevandsbølgen, så de kan komme så tæt på bunden som muligt og skrave rejer og andre skaldyr. Ikke? Og der er mange af dem. Skal jeg tænke på de der plader på siden? Hvilke? Har de stadig de der plader på siden af båden i stedet for køl? Nej, ikke dem der. Dem der, det er almindelige fiskekutter, men de er meget fladbundne. De andre findes, kufferne findes. Men de der, det er, de kører med bommen henover havbunden. Man skal nok ikke tænke for meget over, hvordan havbunden ser ud, når man sidder med sin rejemad. Hvor længe de kan blive ved med det? Ja, det er jo det. Nå. Men der er mange smukke steder. Der er mange småveje, hvor man er ekstremt tæt på folk og fæ, havde jeg nær sagt. I Groningen lagde vi os jo helt ind midt i byen, og der er simpelthen ikke ret meget plads der. Så ligger der en lille bitte pyt vand, og så ligger der, hvor mange, der var et par broer, der lå vel 50 både eller sådan noget i det der lille stykke. Der var lige et lille hjørne af kanalen, man kunne lave til en havn. Og så lå vi der, og så var vi simpelthen midt i byen.
Det var lidt sjovt. Andre steder er der lidt mere plads, som her. Det er oppe nordpå. Nogle steder er der også sømærker. De har bare ikke lige husket at klippe bevoksningen rundt om sømærkerne. Det skal også til nogle gange. Det var nogle steder, hvor vi ikke sådan lige... Der står i... Det er der. Jo, det er herinde i busken. Så det var lidt sjovt. Det var jo Holland, så der var møller, og der var en del regnvejr, og alle regnvejrsbilleder, vi har fra turen, det er lidt sjovt. Alle regnvejrsbilleder, vi har fra turen, ser sådan der ud. Jeg står derude og styrer med hætten på og er våd, og Sus sidder inde bag vores sprayhood og fotograferer. Jeg ved ikke, hvordan det skete, men det fremgår af alle vores billeder. Jeg tror, det er noget med dig og klister på hænderne og det der ret. Tror du det? Ja. Ja, også selvom jeg blev våd. Det kan godt være, du har ret. Ja, det kan godt være, du har ret. Nogle steder, der var der trafikpropper. Man kommer nemt til, når der er mange broer. Igennem Groningen er der 15 broer. Man kommer nemt til, når der er mange broer, at sejle med de samme. Det er jo de samme, man ligesom rykker sig med hele tiden, ikke? Så ligger man bag ved de samme, og nogle af dem kommer til at hilse på, og sådan noget. Det er meget hyggeligt. Og nogle gange så bliver der lidt trafikprop, men det er forbavsende nemt. Man sejler, og alle er enige om, jamen hvis broen ikke åbner, så ligger man bare stille her. Det er meget, meget sjældent, vi har haft en tog ind i land, fordi vi har bare ligget stille med båden. Der er jo ikke noget strøm i kanalerne, så man sætter den bare i frigear, og så lidt i bak, så ligger den helt stille, og så ligger man der. Og nogle gange så bakker man lidt, så sejler man lidt fremad. Og så venter man, og så pludselig går broen op, og så sejler alle sammen på fuld fart. Næsten alle holder køen, der er ikke nogen, der drøner indenom og udenom og gør en hel masse som regel. Så det er de faktisk ret gode til. Nå, ham her fangede vi her på hjemmearbejde. I kan se spejlbilledet, hvis man kigger godt efter spejlbilledet af Marie Maj derinde i hans vinduer. Vi er altså ikke mere end 3 meter fra. Nu er det ham der, jeg har taget med, men der var altså flere steder, og jeg tænkte, der kommer rigtig mange både igennem. Der var flere steder, hvor at folk de kom ud og vinkede, og så kaldte de på nogen indenfra, som også kom ud og vinkede. I må have set så mange både komme igennem, men det gjorde de, det var lidt sjovt. Nå. De er kendt for husbåde dernede, det her det er en lidt speciel afart. Jeg ved ikke helt... Det er vist nok en Vesterli, som har fundet et spejdertelt, og så videre. Han har fundet et billigt sted at bo i hvert fald. Men det andet billede viser, det er det, som Niels sagde til mig, inden jeg tog afsted. Jamen, så skal I ned igennem Gyllekanalerne. Og det er nok desværre rigtigt. Der er rigtig mange husdyr, der er rigtig meget industri, der er rigtig mange byer, som gør, at vandet er ikke alle steder det allerbedste. Den farve der er i hvert fald speciel. Den er så meget speciel, og jeg tænker, der er så meget sediment i, så der begynder man at tænke på, det kommer også ind igennem motoren. Kan vide om det sætter sig eller hvad, ikke? Så, nå. Nogle steder så sejler man hen over vejene. Det skulle man, jeg ved godt, at alle har det med, når de fortæller om turen, men det er altså lidt sjovt at sejle hen over en motorvej. Det er sådan lidt den omvendte verden, ikke? Vi kom til Lemmer, nede i nærheden af Iskelmere. Der er jo et billede mere af dem der, hvor skipper står og er våd, og billedet bliver taget ind. Lemmer er en meget, meget smuk by. Der er kanaler overalt, og folk bor ved de her kanaler, så alle har en båd liggende i baghaven. Og virkelig i baghaven. Og næsten alle grunde er lavet sådan, så de har adgang til den her kanal hele vejen rundt. Det er lidt sjovt at se. Vi sejlede jo bare igennem. Det her stykke er så smalt, så det ville have været svært at gå en båd mere igennem end Marie Maj. Marie Maj er kun 3,13 meter. Det havde været svært at presse en båd mere ind igennem der. Man er ret tæt på. Folk de sidder her oppe og spiser og går på café og sådan noget på den side der, og det er lige før man kan sejle tæt nok på, til man lige kan tage en øl, ikke? Altså, jeg gjorde det ikke, men man kunne have gjort det. Efter at have sejlet fra Lemmer, så kommer vi ud der og skal jo
skal jo fra Lemmer, som ligger op nordpå ved Island her, og så skal vi ned til Amsterdam og ind igennem Amsterdam. Og der ligger jo det her hav, de har inddæmmet. Der er cirka 4 meter dybt over det hele. Man kan stadigvæk se på vandet, at bunden er noget inddæmmet. Noget af vandet ser hele tiden sådan der underligt grønt ud. Til gengæld så bliver der aldrig mere, mere bølger end det der. Der bliver aldrig mere ballade end det der. Det er bare 4 meter dybt, små krappe bølger, og så kører det bare derudad. Vi var ved at krydse hele vejen ned langs med, hvad bliver det, vestkysten. Dernede af, det opgav vi så, fordi det var for dumt. Og så stak vi tværs over sammen med, tværs over langs med diget, der går et stort dige, og så sejlede vi til Enkhuizen i stedet for. Og Volendam, som ligger her. Det er sådan en slags Amsterdams Hornbæk-agtigt, det her. Det var meget sjovt. Det var samtidig med, at der var VM i fodbold. Det gik hollænderne af en eller anden grund meget op i. De var op, der skreg og havde store fester og så videre. Vi lå heldigvis et stykke derfra. Det var fint. I Amsterdam begynder jo også en hel masse omkring industri, en hel masse omkring alt det, der bliver lavet, som vi alle sammen forbruger. Vi var en tur forbi Riksmuseum. Det formindskede ikke sådan noget omkring det maritime overhovedet. Det går de enormt meget op i dernede. Så. På vej, vi sejlede hele vejen igennem Amsterdam. Vi fik at vide, at der var en gennemsejlingstarif. Og det kunne vi simpelthen ikke få til at virke på appen. Og så sejlede vi ind i en havn og spurgte en havnmester, siger han, da det gik op for ham, I skal ikke stoppe her, I sejler bare igennem. Ja. Nå, så skal I ikke betale gennemsejlingstariffen. Så forstår jeg ingenting. Nej, det gør jeg heller ikke. Så sejlede vi videre. Ned til nogle meget hyggelige mennesker, som også så fodbold, men nede i... Hvis I nogensinde kommer den vej, så skal I sejle forbi Harlem Jagtklub. Meget, meget hyggelige mennesker, meget veldrevet, meget sjove, stille og rolige steder. Jeg synes, det var væsentligt hyggeligere at ligge der, end at ligge i Amsterdam. Det her til gengæld. Nu er vi der, hvor det der bevis begynder at betyde noget. Hvad vej skal du? Men det er jo ligesom at køre ud på motorvejen, ikke? Næsten. Men der er nogle bestemte betydninger på det der, og der er mange flere end dem der, ikke? Vindmøller var der selvfølgelig masser af, og så var der digefor. Udover at de har kørt, så har de jo også, får til at passe alle digerne, som kører dernede af. Så, jeg får at vide, at jeg skal hurtigt videre. Det gør vi så. Så vi springer fra Amsterdam og hele vejen til Rotterdam, hvor jeg endelig finder noget, GLS, nej det hedder det ikke, det kan jeg ikke huske, noget brændstof lavet på naturgas. Er det ikke det, du har opfundet? Ja, GTL. GTL, ja, cirka. I hvert fald, så var der lige en lille tankstation der. Jeg har ikke vist jer den anden, der kommer og lagde til, men det var en sådan den der størrelse. Simpelthen et pragtfuldt sted at komme som lystbåd. Det var jo rent for store skibe, ikke? Så det var helt fint, det havde de lavet det til. Igen, der bliver transporteret så meget dernede. Jeg ved ikke, hvem der skal bruge John Deeres i flere etager, men det er der åbenbart nogen, der skal. Og så kommer man ud af det. Kommer ud her i Folkerein, ud i Hollandsdybet. Og pludselig så bliver der natur, der bliver plads, man kan sejle, man kan krydse, man kan alt muligt. Det er jo super hyggeligt, når man kommer dertil. Pø om pø, så kommer vi ned til enden af Holland, som englænderne, det hedder Vlissingen på hollandsk, det har englænderne oversat til Flushing. Det er der, hvor floden kommer ud fra Antwerpen. Det er nok et meget godt navn. Og kunne kigge ud over Nordsøen. Og det var jo så der, vi tænkte, vi må hellere få sat den der stormpuk, slået den under, så vi kan, hvis nu, det er jo Nordsøen trods alt, og så videre, ikke? Realiteten var en anden. Det var smooth sailing og dejligt vejr og pragtfuldt kryds ned langs med. Derudaf, ned til det Dunkirk.
der laver de også en hel masse petrokemiske ting og sager. Det gør de for at kunne lave de der kæmpe store lystjagter, blandt andet i Holland. Du skriver slut på den stående mast. Ja, den stående masterute stopper efter Rotterdam inden Hollandsdybet. Og derfra kan man sejle alt det man vil. Der er rigtig mange steder man kan sejle hen. Men den der designerede rute igennem kanalerne, hvor du bliver ledt ind igennem, der hvor du kan have masten på, den stopper der. Og så kan du så sejle videre ned igennem. I virkeligheden det område her, som er hernede syd for Rotterdam. Ikke? Der er rimelig frit til at finde veje, du kan komme igennem. Du kan vælge den ene vej, den anden vej osv. Du har flere muligheder. Nå. Jeg ved ikke, om vi lige skulle tage 5 minutter pause, inden vi fortsætter.